Vi har om eller vi har teksten, som er et brev fra professor C. Molbæk til bankier F.S. Bank i London, og den er skrevet i 1848. Ja, og kilden giver sådan en rimelig negativ syn på den revolutionære, de her revolutionære tanker, specielt i modsætning til den tekst, der er inden tekst 16. Som jeg har et mere positivt syn på den, også set i forhold til de liberale tanker, der er sådan i, ja, sådan på det tidspunkt. Ja, og vi har stillet nogle spørgsmål til teksten, som lyder: hvor kommer det konservative syn på de revolutionære tanker til udtryk i teksten? Og så, ja, boom. Hvad er konteksten? Og så er det jo vigtigt, at det er ret vigtigt her, at han er meget konservativ, ham her Molbæk, og derfor mod de her nationalliberale tanker, som Celine sagde. Og derfor virker han meget sarkastisk over for dem. Han siger blandt andet, at ja, og at det måtte afskedes for, at andre ministre, naturligvis ligesom i Paris, er de liberale advokaters, professors, bladredaktørers osv., klasse kunne komme i deres sted og med eftertryk modtage en holstensk deputation. Han modsiger, eller han er i hvert fald sarkastisk over for de her professorer og advokater, som alle sammen er nationalliberale, og han er meget sarkastisk over for de her revolutionære tanker, der er på det derværende tidspunkt. Ja, så kan det også diskuteres, hvor troværdig den her kilde er, fordi ham her Molbæk, han er en dansk historiker, så derfor skabes der jo en vis troværdighed, fordi han er kvalificeret inden for hans fag. Men samtidig så er han jo konservativ, så derfor er det jo kun fra deres synsvinkel, at vi hører om det her. Så den er overhovedet ikke sådan troværdig fra den nationalliberale syn. Ja, og så konteksten er også ret vigtig, fordi det her var under... det her var omkring februarrevolutionen og marsdagene, og derfor var der de her revolutionære tanker, de var sat i højsædet rundt omkring i Europa. Og netop derfor følte han sig nødsaget til at gå ud og kritisere, i hvert fald være sarkastisk over for de her tanker, fordi han mente, at det skulle bevares, som det var på det andet tidspunkt, lige med, at han var konservativ. Ja, og konklusionen bliver så, at vi konkluderer ud fra kildens konservative syn, at den er meget negativ på det her, de her marsdage, der er sket. Ja, de her nationalliberale tanker. Mm.